Gruppe 2 med Philip og Frederik. Her er vi i opgave 1, hvor vi skal bestemme tallene A og B. Det vi har gjort, det er, at vi har sat vores x-værdier ind her. Som x-værdierne, de bestemmer årene efter 1994. Og y, det er hvor mange kilowatt i timen vi bruger i det årstal. For at bestemme A og B, der indsætter vi en lineær regression. Jeg går herop under data, under statistiske beregninger, og så vælger vi en lineær regression. Så ja. Og så går vi så herned og vælger, at den skal komme i vores C-kolonne. Og her får vi så M, som er vores A-værdi. Og den er så minus 15, som betyder vores hældningskoefficient. Altså når vi går ind ud på x-aksen, hvor meget går den så op eller ned på y-aksen. Og her er vores b-værdi, som fortæller, hvor den skærer i y-aksen. Det er heroppe. Og vi kan se, at A er negativ, det vil sige, at den går nedad. Ja. Og som vi så har skrevet hernede, så har vi skrevet, for at bestemme A og B, har vi lavet en lineær regression og fundet frem til følgende funktionsforskrift. F af x er lige med minus 15,1429x plus 634,143. Og her der er det tydeligt, at lige netop det her tal her, det er b-værdien, det vil sige, som Frederik sagde før, det er der, hvor den skærer på y-aksen. Og det her, det er vores a-værdi, som bestemmer hældningskoefficienten, altså hvordan at vores graf den hælder. Vi kan se, at der er et minus foran, det vil sige, at vores graf den bliver negativ, og så går den oppefra og ned. Og det vil så sige, at A det er lige med minus 15,1429, og B er lige med 634,143. Vi kan så videre til underopgave B, og den ligger der. Og spørgsmålet er, at hvad fortæller vores A? Og det fortæller os A, det er hældningskoefficient, som vi også har skrevet her, som bestemmer hvordan kurven er, og i dette tilfælde fortæller det os noget om det årlige elforbrug, som er faldende, fordi A det er negativt. Og her spiller A den rolle, at det årlige elforbrug falder med 15 eller minus 15,1429 hver gang at x bevæger sig en hen. Og det er det, når hvis man kigger tilbage på vores graf, som vi har her, så kan man se, hver gang at den går en hen her x i det her område, som er lige her, så falder den med 15,1429. Vi går så videre til opgave C, hvor vi skal finde ud af, hvad det årlige energiforbrug vil være i år 2010. Og da vores x-værdi starter i 1994, den har vi kaldt 0, så ved vi så, at 2010 det må så være 16 år efter 94. Altså 2010 vil ligge på x-værdien 16. Og det vi så bare gøre, det er, vi har jo talt, at vores funktionsforskrift, den skal hedde det her. Altså vores lineær regression her. Og det vi så bare gør, det er, at vi sætter 16 ind på x's plads. Fordi 16 var jo x i 2010. Og det har vi så gjort her, ind i et regnefelt. Og vi finder så ud af, at det årlige energiforbrug vil være 391,9 cirka i år 2010. Okay, nu er vi så gået videre til opgave D. Og der er spørgsmålet, hvornår vil det typiske energiforbrug være på 300 kWh, hvis udviklingen fortsætter som den gør. Og så har vi så gået ned og lavet den udregning med solv, og så har vi sat vores f af x, som er heroppe, som er vores ligning. Og så har vi så isoleret de 300, fordi at vi skal finde ud af
de 300, hvornår at det så vil være omkring de 300 kWh, og så har vi så sat x, fordi det x vil gerne udregne, og når man så trykker på enter, så kommer vi frem til, at det er en værdi af 22,066, hvilket svarer til omkring år 2016, fordi at 2000 år, eller 22 år senere end 1994, det må så være omkring 2016. Det vil så sige, at energiforbruget i 2016 vil være omkring 300 kWh. Og som vi kan se her på vores akse, så vores koordinatsystem, så har vi ud af x-aksen, der har vi de antal år, og her der har vi så 1994, og opad her så har vi så de kilowatt-timer, som man langsomt kan se er faldende, og det betyder så, at i år 2016, den går så ikke helt langt nok, den her graf, men i år 2016, så vil den nok være herude et sted, og så vil den her være mere faldende.